Hos Aiko har vi gennem 40 år opbygget en stærk position inden for emhætter fra verdens førende producenter. For nogen er en emhætte bare en emhætte. Men vi ved bedre. Heldigvis. For vores viden har i årtier klædt forhandlere på fagligt og givet dem et værktøj, de kunne bruge i deres møde med forbrugerne. Den rolle vil vi også påtage os de næste årtier. Endda i udvidet grad. Fra at være distributør af emhætter, vil Aiko i fremtiden være nordisk distributør af et bredt sortiment af hårde hvidevarer, inklusiv emhætter, naturligvis. Et videnshus inden for home appliance, hvor vi som totalleverandør hjælper dig hele vejen rundt. Vi har valgt at udvide vores sortiment med ekspertbrillerne på og fagligheden for øje. Og med de værdier i bagagen, der har bragt os til, hvor vi er i dag. Hos Aiko sætter vi en ære i at hænge os i detaljen, og vi er altid på jagt efter ny viden og bedre måder at gøre tingene på. For os vil faglighed altid være det vigtigste, også når vi skal vælge at implementere nye brands i vores portefølje. De skal kunne leve op til de høje krav til produkter og viden, vi som Aiko-medarbejdere har valgt at stå på mål for. Til den kvalitet, vi er kendt og elsket for hos både kunder og forbrugere. Men Aiko er andet og mere end produkter. Vi er din garanti for, at der er styr på tingene. På ordre, leveringer og hvad der er blevet lovet. Hos os er service mere end en hyldevare i en serviceafdeling. Det er ikke bare vigtigt for os, at alle føler, at Aiko er en stærk samarbejdspartner. Det er en del af vores DNA at være det. Aiko, refine your choice.